Jeg har haft en hemmelighed for jer alle sammen, lige siden jeg tjekkede ind dag 1. Jeg ved, at når jeg fortæller det her, så ændrer jeres opfattelse af mig så permanent, og jeg vil aldrig nogensinde kunne tage det her tilbage. Men jeg håber, at I ikke vil ændre mening omkring mig som person. Og jeg vil bare sige, at alle har en fortid. Og alle skal have lov til selv at vælge, hvem de vil være. Men jeg blev ikke født som kvinde. Hvad siger hun? Jeg startede med at skifte køn, da jeg var 15 år gammel. Og været igennem sindssygt meget for at blive til den, jeg er i dag. Hold nu Og kæft. Andreas, Ja. Marias fortid. Hvad tænker du om den? Kæmpe spørgsmålstegn, og jeg aner fandme ikke, hvad jeg skal sige til det der. Udover en what, og så ikke så meget der. Hvad fanden skal man sige til sådan noget? Altså, det er ikke nok med at være en kæmpe idiot. Jeg har også været sammen med en tidligere mand. Celine, Ja, hvad tænker du? jeg synes, Maria er dejlig, og jeg synes stadig det samme. Det ændrer ingenting. Maria, du bliver altid min veninde. Du vil altid være Maria.